Så du skal filme nu. Hvad laver du, din tarne? Så du skal filme nu. Hvor er den anden? Stadig helt meget sne efter i Det er dag. der også. Altså, det er der også i overmorgen. Ellers skulle det være... Det kan godt være, der er vi har bare dansk og fysik. alt kamerahalløjet. Altså, Der bare er lad 784 minutter. men alligevel, det var så useriøst. Men de har jo ikke noget at lave. Mads, giv mig det. Det er nogen, der har en tæt, og sofa, der er ikke. Hvad fucking sker der med mig? Fucking voodoo-dukke i hånden! Hvad fuck?